Jeg tror, du tabte noget. Så som den op. At være skolelærer, det er at være main character. Men man er ikke god nok til det. Sådan er det. Så nu er jeg tvunget jer til at bare lytte mig hele tiden. Sådan er det. Ej, Nikolaj. Ja. Du har en virkelig flot trøje på i dag. Tak. Det er så godt. Anyways. Maria. Maria. Ja, Bertram. Ja. Hvordan kan det være rigtigt, du går derhen, når jeg har siddet og rækket hånden op i længere tid end dig? Hvad er det for noget, Maria? Forskelsbehandling! Hvad sker der? Det er for sygt, det der. Det er for sygt. Du skal ikke snakke propiant til mig. Men du skal bare gå videre der, stille og roligt, altså, ikke? Jamen, nu skal du lige hjælpe mig her, Bruna, at jeg skal have fundet den her. Du skal være rolig, så kan du ikke forstå det, jeg siger. Så går jeg altså lige videre, mens du falder til ro, ikke? Maria, kom lige herhen. Fuck my way or the highway. Her der filmer kameraet i nær. Ja, man kunne også... Og så kører det ind til noget super nær her. Hvem? Hvor blev William af? Så hvor er du, bro? Du vil på nær, bro? Eller... Arthur, hvilket fag har vi egentlig lige nu? Vi har da matematik. Jeg elsker matematik. Ej, det er nemt det her. If I was you, I'd wanna be me too. Så bliver det 68. Ej, hvem har du købt det til? Nå, det var til min kæreste. Tror du forelsket? Ej, hvor cute. No Fugazi, Bugatti, BMC. Få en young gunner til at løbe rundt der, darling. Please, check den der bunda. Shake der, darling, check den der bunda. Få en young her. Altså, hvad fuck glor du på? Lad være stå og glo på mig. Hvad vil du? Vil du bokse med? I'm a crackhead, ayy. I'm a crackhead, ayy. Sometimes we laugh and sometimes we cry, but I guess you know now. Tuku tuku taka tuku tu ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta. Hvor meget bliver det så? Det bliver 580 kroner. Ja, det er helt fint. Min tur. Nej, det er helt fint. Jeg betaler. Lidt for travlt, der går million på konto. Er du loyal? Den er fed. Godmorgen. Godmorgen. Jeg går nu. Er du model, hvor du med på hotel? Ej, Bertram. Undskyld, jeg kom for sent. Det er 4. gang, du kommer for sent den her uge. Ja, undskyld. Bussen var forsinket.
Har du hørt, at Justin Bieber skal være far? Ja, jeg har hørt det. Det er fucking sygt. Og så med haven. Ja. Ej, Pia, skal vi ikke til hjem til mig senere, der er sygt godt vejr, og så kan vi ligge i min have og tage ind? Jo. Ja, og så kan vi tage hjem til dig, bestille noget pizza og se film eller sådan noget. Twilight. Ej, ja, det lyder sygt hyggeligt. Pizza lyder også fucking lækkert. Jeg har altså meget mere lyst til sådan en stegflæsk med persillesovs. For du gør det godt, den måde som du danser på. Hey, skal vi tage på strøget her senere? Ja, det lyder som en god idé. Jeg mangler også at købe nye sko. Ja, lad os gøre det! Ja! Nej, nu kommer Emilie. Anton, vi har ligesom en aftale i dag. Ja, jeg glemte lige. Okay. Gay. Jeg kan en sang, der kan drive dig til vanvid. Jeg kan en sang, der kan drive dig til vanvid. Jeg kan en sang...